der er muligheden afslutning. Ja, det går ind. Fordammerdan. Min radiolytter får lige lyst til at knalde konen for at se bolden her. Det gør de jo ret ofte, det kan jeg sige i fortrolighed. Den tager overlæggeren. Sikke en afslutning. Liga på Bryggen hver dag. Det er levende, det er medrivende, og det er engageret. UEFA EM 2016.